Goddag og velkommen til Players Lounge efter kampen. Vi har spillet mod Mosed BK, tror jeg det hedder. Og jeg står her med Solars kaptajn, Valde Sæk Larsen, AKA Bullseye. Hvad er din kommentar til kampen? Kommentar til kampen? Jamen, som sagt, så startede vi lidt dårligt ud med at komme bagud 2-0 på en lidt uheldig situation. Men så på grund af god fight, så kom vi tilbage i kampen, og jeg så vandt vi skulle lige to. Samlet set, så var det jo en flot præstation af mit hold. Mange siger efter kampen, at det dårlige spil skyldes baneforholdet. Hvad har du til det? Ja, det kan det nok godt være noget om. Det er jo ikke lejet stadion, kan man sige. Ja, nok nærmere sådan en grusbane, kunne man kalde det. Ja. Du må prøve at se det over. Se formålet. Forsvaret i dag står ikke helt så sikkert, som det plejer at gøre. Nej. Er det kaptajn, så... Ja, det må nok tage lidt på min kappe. Det var ikke den bedste kamp. Det var... Jeg tror sgu, det var banerne og banen, det var noget lort, og det var en dårlig start i det hele taget. Så. Men vi kom godt efter, synes jeg, i anden halvleg. Ja, anden halvleg, det er som om, der er et helt nyt hold, der kommer på banen. Ja. Hvad siger coach til holdet? Ja, jeg tror bare, at coach er god til at motivere i pausen. Ja, så synes jeg bare, det var en skide god indsats i anden halvleg. God fight. God fightervilje. Det er det, vi kan lide. Det er godt. Du får ikke scoret i dag. Nej. Det er det, det plejer jo. Det plejer at score. Ja. Ja, jeg tror, det var... Vi fik en lille fiber i første halvleg i år. Det er derfor jeg ikke scorede, tror jeg. Okay, så du har simpelthen ikke kraften til at komme Nej, det er der, den ligger. Jeg står her med to profiler, kan man egentlig godt kalde det. Angriber, Thomas Nygaard. Hej. Og central midtbanespiller, Simon Havgaard. Rygten siger, at I har så en lille competition mellem jer. Hvad det lyder? Jamen, skal jeg fortælle det, Simon? Eller? Ja, det kan jeg. Jamen, Simon han kommer her til opstart og siger til mig, Thomas, jeg scorer flere mål end dig. Siger nej, Simon, det gør du ikke. Siger jo, men nej, Simon, det gør du ikke. Væddemålet hedder, at Simon han skal score flere mål end mig, og så giver jeg en kasse bajer på festivalen. Og hvis han ikke gør det, og jeg scorer flere end ham, så er det mig, der får en kasse bajer på festivalen. Og som det står nu, jeg fører med 2. En kamp tilbage. Simon Havgaard, er det ikke lidt modigt vedmål at komme med som midtbanespiller og udfordre en angriber? Nej, altså nu kender jeg altid min egen skarphed, så jeg er faktisk ikke i tvivl, at man nok skal nå at vinde på den sidste kamp. Jeg plejer at få 2-3 chancer per kamp og score gerne på 85% af det, så det burde være rigeligt. Må det komme med indskydelse? Hvor mange mål er det, du har scoret hele sæsonen? Med træningskamp? Med træningskamp har jeg scoret 6 mål. Og hvad... Nej. Jo. Nej. Jeg har scoret 13 mål. Med træningskamp? Med træningskamp. Men det er kun turneringen, det tæller. Ja. Og vi skal begge to være til kampen, skal det siges. Så ja, det ser sgu sort ud for Havge. Men I scorer begge to i dag. Ja. Lad os se på den lyset. I scorer begge to i dag. Havge scorer først, så vidt jeg husker. Hvad betyder det? Du kommer vel ovenpå efter det mål der? Ja, bestemt. Det er da lige et selvtillidsboost for mig. Ja, det er lidt ærgerligt over, at jeg ikke får flere chancer, men jeg fokuserer mere på det defensive derefter, fordi det står 3-2, og jeg vil gerne kæmpe for holdet og sørge for, at vi får sejren. Ja. Og ikke så meget fokusere på min egen vinding, som nogle andre. Thomas Nygaard, du scorer også i dag. Ja. Det sidste mål i kampen faktisk. Ja. Sådan lidt et tumultmål. Hvad foregår der? Jamen, jeg vælger bare at stille mig rigtigt. Altså, Adam han fighter på bolden, og jeg vælger at stille mig rigtigt, og Adam ser mig. Kan jeg bare lave en Jon Dahl? Inderside. Mange modstanders spillere, de råber frispark på
Jeg ved ikke, om det er deres forspiller eller deres målmand. Hvordan ser du det? Måske var der et lille frispark, men det ser vi sgu ikke så højt på. Det kan jo ske. Kan han da være at komme ud sådan der? Jeg siger, det er godt fight af Adam. Godt set. Godt Adam. Hvad har I at sige til næste kamp, som jeg mener er en hjemmekamp? Udefra I begge to med igen. Er der en, der tør stå frem og sige, jeg vinder sgu den? Det er mål. Ja, det vil jeg godt stå frem og sige. Ja, det vil jeg. står her med træner for FC Lejre 2. Andreas Nielsen. Ja. Kampen i dag måske går ikke lige efter bogen, men I vinder kampen. Ja. Hvad har du at sige til spillet? Jamen, i bund og grund så synes jeg, at det går måske efter bogen, forstået på den måde, at vi bliver ikke overrasket over det. De kommer flyvende i hovedet på os fra start af, og det havde jeg fortalt i omklædningsrummet. Og det er jo hjernet tempo at starte ud med. Og det gav jo også bagslag for dem i sidste ende. De gik jo kolde, mens vi kunne holde farten, så det var egentlig lidt som forventet. Det, der ikke er helt som forventet, det er selvfølgelig det 2 hjernedøde mål, vi får givet dem. Men sådan er det. Vi holdt moralen høj, og nu har vi også prøvet at være bagud en halv time inde i kampen med 2 mål, og alligevel vise god moral, at vi kan komme tilbage og vinde. Så det er fandme stærkt. Nogen vil muligvis påstå, at FC Lejre bliver overrasket, da de kommer forholdsvis hurtigt ud bagud 2-0 på en stærk udebane, vil jeg sige. Det mener du ikke? Jeg vil sige, at vi bliver ikke overrasket over deres spil. Det synes jeg ikke, vi bliver overrasket over. Selvfølgelig er det at komme bagud 2-0. Det har vi ikke været vant til, så du kan måske godt sige selve stillingsmæssigt. Ja, det var måske lidt overraskende. Og så meget af det, vi har arbejdet rigtig meget på, og alle de her personlige dumme fejl nede bagi. Det er jo en af de ting, som vi kæmper rigtig meget med at få udryddet, at komme voldsomt langt, meget længere end forventet. Men der kom desværre lidt i dag her, efter vi de 3 foregående kampe har spillet til 0. Vil du sige til dagens kamp, at du spiller efter FC Lejre 2's eget spil, taktik, eller spiller du efter modstanderholdet i dag? I bund og grund så spiller vi efter vores egen taktik. Dog er det klart, at i forhold til dagens modstander, så fordi vi vidste, det ville komme med det pres, det ville, så var vi som udgangspunkt trukket en lille smule længere tilbage på banen, for ikke at blive blæst ud til at starte med, fordi de har virkelig fart i fødderne og kan spille fodbold. Så det skulle vi have gjort lidt mere kompakt og taget kræfterne fra dem. Og derfra, efter de gør det, jamen, så de første 20 minutter måske lidt mere på deres præmisser, men derfra så er det jo os, der begynder at styre. Det er os, der skaber og tilspiller os chancerne. De har jo én chance, de reelt tilspiller sig til, ellers er det jo bare long ball. Ja. I anden halvleg, der sker der en mindre batalje mellem dig og dommer. Ja. Dit temperament tror jeg tager over, og dommer kommer simpelthen ud til dig på siden og siger nogle ord til dig. Kan du fortælle, hvad han siger? Jamen det er egentlig ganske enkelt. Han beder mig om, at jeg skal tie stille, og hvis jeg kommenterer flere af hans hændelser, så vil han smide mig væk. Så det må jeg jo så bare tage til efterretning. Ellers så synes jeg, at dommeren han ligger man får lov til at gå til den i dag, og det synes jeg er fair nok. Jeg synes, en ganske udmærket dommer. Bare lidt ked af, at vi laver et professionelt frispark midt på banen, der giver gul kort. Hvilket det ikke burde have givet, og der var i hvert fald 3-4 frispark fra deres side, hvor dommeren kommer over og snakker til mig, der er en af deres, der springer med 2 fødder ned i bolden. Jeg vil sige, der var andre frispark, som måske burde have udløst et gult kort frem for det, der blev givet, hvis der skulle uddeles gult kort. I har ikke tabt nu i 7 kampe i træk. Selvtiden, det må være højt på holdet, og hvad kan det give til næste kamp? Jamen, vi kan jo se bare i forhold til i dag, nede 2-0 efter en halv time. Fin moral, der er ikke nogen, der begynder at sige, at det her det fungerer ikke, og spilkonceptet det er ikke som det skal være, og hvad skal vi nu gøre? Så vi holder os til vores spilstil, og det viser sig også i sidste ende at bære frugt, og det er jo et spørgsmål om, at man har en tro på de ting, at man gør, og tror på, at det er de rigtige.